Simon! Ja, vi er her. Godt! Er der nogen fremme? Er I længere fremme? Ja, der er ikke nogen fremme herovre. Hold øje med ovnen. Ja. Ingen skid. P, ryk frem til skurens dør. Godt, ryk med ud. Det er der ikke nogen, der har. Tag i ovnen. I hvert fald dæk den. Nej, det er udenfor. Ja, men det er jo semi på hele banen for helvede. Nå ja, ja, det er rigtigt. Ja, semispil. Yes, helt spil. Så der står der på den. Ja. De er inde i ovnen. De er her. Det var sejt. Bare kig frem. Kan jeg ringe med her? Ej, jeg er død! Jeg er ramt! What the fuck, man? Skal jeg dække ikke, man? Ja, død mand, kommer! Færdig, mand! Død mand, kommer ud! Er du så færdig, mand? Ej, det skulle du også sige! Er du så færdig, jeg vil se ham! Det er bare lyst! Det er så ikke skidt. Pisse os. Giv lidt lys, Jon. Hvor er det sygt. Er du ikke så ham? Har du filmet det? Ja, det har jeg. Men altså, der var ikke noget at se. Det var sort. Jeg troede, jeg ikke så, om der er lys først. Ja, det var da helt vildt. Mange er døde. Vi har en her. Er du død? Nej, jeg ser lige, hvordan det er. Jeg kommer ikke lige. Ja, så er vi fire. Så er vi ud. Hvorfor går vi? Vi er ud. Kom. Ja, det var først. Ja. Lidt nøje uden lygte, mand. En til højre side ind i ovnen. Har I fået ham? Okay. Der står en dybt derinde med helt sort tøj på. Hvad? Ja, vi lever en tand længere fra. Er du med, Pink? Jeg er med. Godt. Hvor? Ej, jeg er død! Jeg er død to gange. Du
Du så ikke ham lige ind i ovnen? Han fik mig. Det er så smart. Det er alt for stærkt.